Det er sådan, at Adele fra Flagermusen, hun er jo en stuepige. Og hun er stuepige hos nogle meget flinke mennesker, meget rige mennesker. Og disse rige mennesker, de skal til fest. Og stuepiger vil jo også gerne til fest, men man går ikke til fest med de samme mennesker. Vel, man går ikke til fest med de rige mennesker, når man er stuepige. Men Adele vil så frygtelig gerne til fest, så hun siger til herren i huset, min moster er blevet syg, jeg bliver nødt til at tage til Langbordistan. Jeg bliver nødt til at få fri. Ja, selvfølgelig, lille Adele, tager du bare afsted til Langbordistan. Og Adele løber op på første sal, hvor fruen i huset ligger med hovedpine, låner en af hendes kjoler, mens hun ikke ser det, og tager afsted til fest. Hvad hun ikke lige havde tænkt over, var selvfølgelig, at det er den samme fest, som herren i huset er til. Så da herren i huset ser Adele, udbrød han, Gud, frøken, de ligner fuldstændig min stuepige. Ah! Nu må mine gode skuespillerevner komme mig til gode. Spin! Mein Herr Marquis, ein Mann wie Sie, so gläsern aus will stehen. Darum rate ich, in ja genauer Sicht, die Leute anzusehen. Die Hand ist doch wohl gut und fein, wenn ich lache.